Hej YouTube, vi skal fortsætte Let's Play, og sidste gang der gik I glip af en hel masse på grund af Fraps der failede, så jeg kan ikke huske om I nåede at se det her, men vi har fået lavet en lille underetage, hvor vi skal have et sted her, hvor vi miner, og nogle forskellige ting, og vi har fået to nye mods, eller ikke kun to, men nogle flere, som er blandt andet Sans Minimap, som I kan se op her, som gør, at vi kan sætte sådan, så det tror jeg faktisk, jeg vil gøre nu. Vi gør sådan her, og så klikker vi M og Waypoint Add, og så skriver vi hvad skriver vi? Vi skriver House. Sådan der. Back. Exit. Så kan vi altid se, hvor vores hus der er henne. Og hvis vi går ud for kortet, kan vi, så taler vi lige om noget andet mens. Jeg har fjernet survivalism. Altså det der måde, hvor man skulle spise det. Vi lige sat en stopper for en hel masse ting. Så kan I se. Nu er vi ude for kortet. Så er der sådan en pil i stedet for, så vi kan altid finde tilbage, hvis vi kommer for langt væk. Og så er der MO Creatures og noget, der hedder Buildcraft, som der gør, at vi kan bygge maskiner, hvis altså vi har ting nok til det. Det kræver en hel masse ting at bygge maskiner, bare lige så I ved det. Og ja, så blev vi. Jeg tror, I nåede at se det her, men jeg er ikke sikker. At vi fik sat glas i derop, og vi har fået lavet nogle flere tjeste. Sugarcane, sten og dirt, ingenting, og blandet, og ingenting. Ush, det lagger lidt lige nu. Så bare vi sætter os til at sove. Hov, hov, hov. Nå jo. Så er vi nødt til at have den på normal. Ellers så spawner der ikke. Oj, hvor den lækker. Det var da vildt. Det hjalp da lidt på det. Sådan der. Jeg ved ikke, om I har lyd lige nu. Altså sounds. Når I ser videoen fra spillet. Fordi jeg har ikke. Jeg ved ikke. Jeg kan godt gå ind og sætte det på, men det bare, så bliver det nok irriterende for jer, der ser videoen. Og det vil jeg ikke have, det bliver. Men vi skal have. Jeg kan ikke huske, jo, en hestesadel. Det laver man via en iron og noget læder. Den tror jeg, det er. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg tror bare, det er en hjelm. Nej. Hvordan er det så? Hvad med ledet? Nå, det der. Godt. Det kan jeg gå ind og slå op. I kan nok ikke se noget lige nu. Minecraft forum. Nej, nu fejler den. Vi bruger bare Google, gør vi. MO Creatures. Da-dam-di-dam-di-dam. Kom nu. Nej, vi vil ikke se, hvordan vi installerer det. Heste. Nå, okay, det kræver 3 iron. Færdig. En dyr pris. Sådan der. Den får vi ikke brug for mere, den lukker bare ned. Nå ja, det kan jeg godt huske. Jeg har jo haft det før. Sådan der. Men hvad hedder det? Jeg ved ikke helt.
hvad vi skal gøre. Om vi skal vente, til vi får en en rigtig hest, eller ikke en rigtig, nu siger jeg forkert. Skal vi vente, til der er en Pegasus eller sådan noget? Altså en af, eller en enhjørning, en af de sjældne heste. Skal vi vente, til der er en af dem? Hvorfor gik jeg herinde? Med at tæmme den, eller skal vi sætte lige opladeren i? Den der. Eller skal vi gøre eller skal vi bare tage den første hest, vi ser? Altså, jeg vil jo sige, at vi skal vente, til vi kan få en af de sjældne. Det er jo åndssvagt bare at tage det første, hvis det ikke er det bedste. Sådan der. Men hvad skal vi gøre i den her episode? Vi kan sætte, hvis vi sætter hegn her, dum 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 dum, så kan vi have hesten derinde. Altså sådan bare sådan en enkelt hegn. Det tror jeg, det ville være meget godt, ville det? Dum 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 dum. Ingen mere. Sådan der. Er det ikke meget godt? Så vi bare have en hest her. Nå, men hvor var det, vi skulle have pool? Det var da ikke derude, var det? Jo, det var. Og så skulle vi have en lille haveagtig ting herude. Okay. Hvordan skal vi gøre det? Sådan. Ah, shit. Død. Ah, skal vi ind og have mere? Der var en, der sagde, at vores hus, det lignede en stald. Det kommer nok også til at ligne endnu mere, når der kommer til at gå en hest rundt hen. Sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der. Godt. Her skal vi have noget træ. Er det noget, vi har nogle steder? To logs. Nej, så går vi bare ud og fælder noget. Så skal vi have to iron. For så har vi kun to tilbage. Det er ikke så godt. Så skal vi have sådan en her. Så er det ud af fælde noget træ.
Ja, bare rolig, den måtte har vi stadig. Behøver vi. Tror vi tager det der træ der. Det ser lovende ud. Damn, der kommer til at komme meget ud af det her. Please. Og der er stadig meget mere derop. Sådan her. Og så gør vi sådan her. Dum. Nej, hvorfor tog jeg ikke de der blade med den her, når vi nu skal have nogle alligevel? Parkour. Flere. Nej, det var dumt. Og så skal vi have en gang, der går rundt, ja. Okay, vi skal have flere. Nej! Nej! Slemt kat, slemt kat. Damn! Fuck man. Et HP. Sådan der. Det er nok. Det ser crazy ud, det der. Sådan der. Så tænker vi måske skulle have et eller andet. Vandhulsagtigt noget der. Hvorfor går jeg hele tiden derover? Shit. Hvad sker der for det? Ui, vi har mus. Damn, vi har mus. Det er ikke så godt. Nå ja, så skal bare have den spand. Her. Kom nu. Sådan der.
Tak. Planter vi et træ der. Godt. Det tror jeg var det for i dag. Eller for denne gang. Vi ses YouTube.